Jeg filmer. 800 kroner slik her. Ja. I stedet for spændt til 400. 2 mennesker. Packing peanuts. Sjovt her. For børn. Så sæt. Fucking mange packing peanuts. Slikket skulle nødt i stykker. Ej. Der stikker hele dagen. Okay. Mentos. 40 ruller Mentos. Der er den her avispapir. Okay, det er din Ej, det er Colorado. min. Fuck. Twix. 32 styk. 24 KitKat. KitKat igen. 24 igen. Og 24 KitKat. Fuck. Lion. 24 styk. Lion. 24 igen. Lion. Og lige en KitKat. Ja. Det var din. Super sour. Falløjsa. Fuck yeah, der har bare fredagslig. Ej, jeg håber åbner ikke. Det går da fysisk spil på det. Og så vilde jordbær. Og det er alt, vi havde med det. Og så er vi så lige på packing peanuts. Ah! Fuck. 4 kasser Twix, eller 4 kasser KitKat. 2 kasser Lion, Mentos, Twix. Og det der. Ja. For 800 kroner. 870. 870 kroner. Yes. Nå, det var det. Ja. Var det ikke? Farvel, Robin. Yes. Der blev du pånet.